Jeg har nemlig fundet en perfekt gyserlydbog til dig. Værsgo. Er du klar? Ja, så klar. Det føltes helt forkert at stå her, i mørke, omkring midnat, på vej op mod en lejlighed, hun aldrig havde været i, men kun hørt. Hun kunne stadig nå at fortryde, men i stedet begyndte hendes fødder at bevæge sig op ad trapperne. Langsomt. De brede trin gav lyde fra sig, som om hun havde vækket dem. Et trin knirkede langt. Et andet gav en kort lyd af gammelt træ fra sig, som var det en indforstået kode til nogen. Huset var levende. Huset talte. Cornelia holdt sig tæt på gelænderet og holdt fast, mens hun tog de sidste skridt. Hendes håndflader klæbede. Hun tøvede uden for en dør, der lignede deres egen. Imens sivede den sødlige lugt af død og lig ud under døren og lagde sig som en tåge. Døren foran hende var ulåst. Døren til lejligheden stod åben. Med tilbageholdt åndedræt skubbede hun den op. Hun var klar til mødet. Så klar, som hun nogensinde ville blive. I entréen kæmpede pæren i en lampe for ikke at dø. Cornelia vidste ikke, hvad der var værst. Det totale mørke, eller en pære, der ikke kunne beslutte sig. Cornelia gjorde, hvad hun kunne for at holde vejret, mens hun langsomt bevægede sig hen ad gangen. Hun måtte bruge en hånd mod væggen for at mærke, hvor hun gik. Er her nogen? Ja, der var nogen. Der var nogen overalt omkring hende. Hun kunne høre deres skridt, og hun kunne også høre, at de hviskede. De måtte være mange. Så forstod hun det og gyste ved tanken. Det var dem, hun kunne høre. De græd. Huset græd. Hun mærkede, at nogen rørte hende på armen. Er den ikke fed? Sindssygt fed. Hvis du gerne vil lytte den færdig og finde mange flere gyserlydbøger, så kan du gøre det lige ind på Go.